Velkommen til endnu et afsnit af The Gentleman. I dag der har vi et par kampe på programmet. Vi har vores kvartfinale returkamp imod Apollon. Her vandt vi første kamp 2-0, og så har vi kvartfinalen, anden kvartfinale. Jeg kan faktisk lige se, at Olympiakos er blevet slået ud. Og det gør jo faktisk, at lige nu ser det jo, at lige Lamia har slået Panenilokios ud. Så er vi PAOK og stadig med. Og så er der også og Apollon. Så lige over umiddelbart set, så ser det faktisk ret godt ud for os i forhold til pokalen. Vi har selvfølgelig også ligaen. Vi har heldigvis fået spredt Palsinakas lidt ud, og Panasiaki ud, og Larissa er også hernede. To meget hårde kampe her til sidst, tror jeg. Men hvis vi kan få komme godt afsted fra start af, så har vi altså en reel chance for ligesom at gøre os bemærket her i turneringen. Vi siger det som nummer 3. Det er gået lidt opad siden sæsonen startede, tror jeg. Vi startede med at være nummer 5 eller sådan noget. Så nej, det var vi ikke. Vi var siger det som nummer 3. Så lige uden for oprykningen. Men må ikke, at vi kan kæmpe godt med om en oprykningsplads. Det er i hvert fald målet. Det er at allerede kunne sikre en oprykning her i første sæson. Det ville være fantastisk at komme tilbage i den bedste græske række. Også et pokal og en titel og noget på CV'et for mig. Og så må vi se pokalturneringen. Hvis vi kunne få den oven i hatten også, så har vi faktisk Europa League kvalifikation på plads også. Det kunne være rigtig, rigtig sjovt at prøve at vinde pokalturneringen. Og så er det græske. Det giver noget, sådan også omdømmemæssigt og så videre. Så der vil være nogle klubber på et tidspunkt, der snart bliver interesseret i at få mig som træner. Drømmer jeg jo lidt at komme til England på et tidspunkt. Om det så bliver lidt lavere rækker i England, det ved jeg ikke nu. Men godt tage et championship-hold og så prøve at få lidt erfaring der. Eller et andet Bundesliga-hold. Det er for målet fremadrettet. Godt. Det er jo, man går ud på at vinde Champions League der. Jeg tror ikke, det blev med Santi. Nogensinde, men det var fedt at få den. En pokal i hvert fald her i pokalturneringen. Vi er klar til dansk kamp. Det er ikke lille smule reservespækket det sidste her. Ikke Charlie Brown, han sidder over i den her kamp. Han sidder, på bænken. Nej, det gør han ikke. Undskyld. Han er ikke... Jo, nej, du vil komme. Nå, det var lige meget. Jo, han sidder på bænken der. Så vi skal passe på, at vi ikke sparer for meget. Vi skal sørge for, at vi kører den her sejr, vi har allerede i baghånden hjem. Gerne med et hurtigt udebanemål. Nu holdt vi 0 på hjemmebane. Det var sindssygt vigtigt. Nu skal vi prøve at se, om vi kan holde. Få et mål her. Ellers så bare holde hele kampen igennem uden at komme bagud eller noget. De har ved at få en chance her. Ui, det var tæt på. Det ramte stolpen. Så er det noget lang indkast af Sani. Offren, Bistrup og Sani. Michiello. Italienske wonderkid scorer. Sådan. Fantastisk start på kampen. Kan vi også godt begynde at drømme om semifinale i pokalturneringen i Grækenland. Det er fedt. Mesilio der, han er sgu godt kørende. Hentede ham på en gratis transfer. Hvilket er jo fantastisk. Og vi får også en god slag penge for at komme videre til næste runde. Sådan der.
Okan Sulam Suleiman. Wolfram Michilio Bistrup. Wolfram, kom så. Asani Suleiman. Åh, han scorer til 3-0, mand. Sådan. Eddermame vigtigt. Det virker som hold, der har opgivet nu. Apollon. Det kan jeg så til også godt forstå. Den er vist kørt for dem nu. Vi kan allerede nu måske begynde at overveje nogle udskiftninger. Hvis der er noget, vi kan... Ej, det ved jeg ikke. Jeg synes bare, vi skal måske bare fortsætte den her gode steam. Få noget selvtid. Forholdet kørt op til, vi skal med på Alisson Rikers sin første kamp her i playoff. Og Sani. Michilio. Michilio. Jeg ved ikke, om det er Michilio, Michilio. Michilio. Fedt navn. Godt. Jeg tror, Suleiman kommer ud. Og vi sætter... Jeg tror, jeg prøver Charlie Brown op på den her venstre kant. Michilio får en pause nu. Jeg ved godt, han har scoret to mål, men... Vi skal ikke køre ham herned. Ah, det får de trøste mål. Nu skal de holde den jo. De skal ikke... ødelægge det fuldstændig nu. Det er der ikke nogen grund til. Sani? Ui, tæt på. Kom så. Charlie Brown ind over midten. Boboes. Bistrup. Bolosis. Sani, Bistrup. Hugstikker. Den midtbane her, jeg har, det er helt vanvittig. Altså, vi har fået tre mål fra midtbanen, er bare to centrale midtbane. Fantastisk. Så. Det er altså ikke... Vi lavede for mange mål ind. Jeg ved godt, vi har vundet, men... Derfor er der altså ikke nogen grund til at blive ved med at lukke mål ind. Jeg sad inde i rykket lige det sidste 30 sekunder. Det når vi sgu ikke engang for at skifte ind. Hugstikker. Ja, 5-2. Fantastisk sejr. Det kan jeg godt være meget tilfreds med. Så må vi se, hvad vi skal med i en eventuel semifinal her. Eller i semifinalen bliver det så. Så leger man at spille den gode kamp. Det var faktisk rigtig mange, der gjorde. Jeg synes, vi skal rose lidt flere spillere. Michilio, han spillede også en suveræn god kamp. Seneste kamp. Vi havde Hugstikker. Det spillede også en helt fænomenal kamp. Godt. Quincy Hugstikker. Jeg vil prøve at se, om jeg kan få forlængt hans lejre til. Det kan vi. Det tænker jeg, det er en god idé at få den forlænget. Ham her, Sissis, kunne jeg skrive en kontrakt med faktisk. For fri. Det tror jeg gør. Han er en kæmpe talent også. 22 år. Mads Bistrup. Gad virkelig godt at forlænge med. Det kan jeg også. Det er jo lige før vi beholder det hold vi havde. Indtil der. Hvis vi beholder det i næste sæson også. Så synes jeg faktisk vi har et udmærket. Og vi får også en ny højre bak ind her til sommerpausen. Hvilket også er fantastisk. Så. Ja, jeg vender tilbage med Palatinakos-kampen på udebanen endda. Jeg vender lige hurtigt tilbage, for vi skal jo selvfølgelig lige se lodtrækningen til pokalturneringen. Vi tager en automatisk udtrækning. Der er ikke så mange hold, vi skal igennem. Vi starter med Lamia, der vil jeg gerne med. Okay. Levedaikos mod PAOK.
hvis Levadiakos, de kommer, hvis de kan slå PAOK, så har vi faktisk en reel chance. Det finder vi lige ud af lige om lidt. Jeg kan se, at de skal spille nu. Kom så. Slå nu PAOK. Det er jo et af de tophold. Det er det bedste hold i. Det gjorde de. Den her vokalsøgning, den bliver spændende nu. Den bliver faktisk rigtig spændende. Vi har Lamia, som ligger nummer 4. I den nederste del af det her playout. I den bedste række, det vil sige, at de er ved at rykke ned. Og det er Asteris Tripolis også. De er også på vej ned. Og så har vi Levadiakos, som ligger i den bedste del af, hvad hedder det, i anden division, hvor jeg også er. Jeg er på Palatinaikos kamp her. Og så tænker jeg lidt, at vi vender tilbage med Palatinaikos her igen. Og Levadiakos. Så vi skal møde tre gange i træk. Jeg er altid sådan lidt at trælse med det samme hold tre gange i træk. Det kan være, at vi tager en trekamps afsnit næste gang. I og med, at vi har tre kampe. Det kommer sådan på, hvordan det går i ligaen. Men for første gang, så tager vi lige Palatinaikos kamp, og så kan vi se, hvordan fremtiden går. Vi ses om lidt. Ja, så er vi ved at være klar til afsnittets anden kamp, som bliver mod de mægtige Palatinaikos. Ja, vi er, skal vi se, er vi favoritter? Det er vi bestemt ikke. Men derfor tror jeg nu egentlig godt, at vi har en chance. Ja, vi er ikke, vi har ikke spillet super godt imod den her sæson i hvert fald. Men det skal vi nok få vendt op på. Jeg tror, at den her kamp, det faktisk kan blive en god kamp. Jeg tror faktisk, det kan blive en kamp, vi kan gå ind og være med i, for en gang skyld. Altså, de kampe, vi har haft indtil videre, de har jo været sindssygt gode. Både mod Palatinaikos, men også som generelt i ligaen og i pokalsæsonen. Det kører rigtig godt for holdet lige nu. Så det vil ikke være helt umuligt at få en sejr her i dag. Og vi spiller selvfølgelig i rød. Og kampen er i gang. Vi kommer foran allerede. Charlie Brown. Charlie Brown. Sådan. Lad os nu fortsætte den her. Der er ikke så mange. Der er kun 10 kampe at give. Det er bedst ud af 10 kampe. I den her del af ligaen nu. Så det er jo alt eller intet. Alle har chancen for at være med. Og jeg tror 17 point skulle være nok. Det var det, de rykker op med sidste år. Selvfølgelig alt efter, hvordan de andre holder klar sig, men 15-17 point, så tror jeg faktisk, vi har en reel chance. Så hvis vi kan starte med 3 point her, så er vi jo faktisk allerede startet rigtig godt. Der er straffe. Kom og tag den. Kom nu, koncentration på, drenge. Jeg kan godt det her. Nu skal vi ikke blive sæbel over. Lad nu være med at blive sæbel. Sådan. Skal ikke sæbel os over nu. Sådan. Timian. Silo. Charlie Brown. Der. Panathinaikos. Sæbel der. Kom nu, ind og takle. Tænk mig, hvis vi havde været i Palatinaikos i stedet for Santi. Jeg søgte den faktisk ikke, fordi de var faktisk nogenlunde på samme tid, var de ledige efter, at begge hold var rykket ned, og så ville jeg ikke søge den, fordi jeg havde ikke set, de var rykket ned. Jeg tænkte, det var alt for umuligt for dem, det job. Ej, for filen da. Bag 2-1, altså. Det er ikke godt nok. Det skal vi gøre bedre.
Jeg er meget med. Jeg kom nu, drenge. Kom nu. Hugstikker. Hvem spiller dårligt? Det er det der forsvar igen. Det kører ikke helt. Det var så Facitis, der lavede skyld i straffet. Godt, vi skifter. Sisis, som vi har fået på en fri efter sæsonen. Vi har også forlænget med Bistrup og Hugstikker. Hvilket er dejligt. Bistrup prøver ud. Ja, det prøver vi. Kom så. For langt mere. Ja, det er ved at være frustreret. Målmanden spiller heller ikke godt. Han er frustreret af resten. Jeg skal lige opmuntre den defensive del. Kom nu. Charlie Brown ryger ud. Og Farkis ryger ind. Og så kører vi den offensiv. Vi er nødt til at sætte lidt nu. Vi skal have det en point. Det duer ikke, Palsenakker, så er det, der kommer på 3. Nå, det ser ikke godt. Kom så, så skal den være der nu. Ja. Det er skidt spil, der måler man også. Kun en rating på 6. Det er ikke nok. Det er bare ikke nok. Det får han altså også at vide, at... Hvis vi lige advarer. Nej, det var altså ikke helt enig med mig, at han spillede dårligt. Det er altid alle de andre. Hierarki. Skal vi tjekke den? Ej, jeg har 4 spillere, der støtter mig. Sådan. Godt. Jeg tror, det var det for dagens afsnit. Vi må se, hvordan det går her de næste par kampe her, og hvornår vi sådan lige vender tilbage. En ting er sikkert, vi har semifinal på programmet. Det kommer der enten et helt afsnit, eller 2 afsnit. Det ved jeg ikke nu. Men i hvert fald, så vil jeg sige tak, fordi I så med. Det er fedt, I følger. Og like og så videre. Så kan det godt. Hej hej.